goddag og velkommen til Mød Verden. I dag har jeg inviteret Jan Møller Hansen, som er civilingeniør og som har arbejdet mange år som udviklingsmedarbejder for Mellemfolkelig Samvirke og i 20 år som diplomat for Udenrigsministeriet. Det betyder, at han har arbejdet 17 år i udlandet. Han har været 7 år i Nepal, 5 år i Bangladesh, 4 år i Vietnam og et år i England. Så i dag vil han fortælle os om, hvordan det er at være udstationeret og opleve en anden kultur indenfra. Og så udgav han sidste år bogen Images of Nepal, som han har vundet en del internationale priser for. Så han vil også fortælle os om fotoarbejdet bag bogen. Så velkommen til, Jan Møller Hansen. Tak skal du have. Tak. Ja, jamen jeg vil starte med at tale om dit fotoarbejde. Mm-hmm. Hvad hedder de priser, du har vundet? Jeg har vundet forskellige priser i forskellige konkurrencer, men sidste år vandt jeg en, som var som årets fotograf i en kategori, der hedder Mennesker, som er en pris, der uddeles af noget, der hedder International Photography Awards, en amerikansk konkurrence. Mm-hmm. Og der er selvfølgelig mange professionelle, der er mange amatører, der deltager, og utrolig mange dygtige folk. Mm-hmm. Så det var sådan en pris, jeg vandt sidste år. Jeg har også vundet andre priser for andet arbejde, fotoarbejde, også for Bangladesh og også Nepal. Mm-hmm. Ja, men kan du fortælle lidt om din fotobog og arbejdet bag den, og bag de billeder, andre billeder? Ja, altså som du indledningsvis sagde, så har jeg arbejdet en del år i Asien især. Først som udviklingsarbejder for Mellemfolkeligt Samvirke, men også som diplomat for Udenrigsministeriet. Og jeg har været udsendt på ambassader i Hanoi, i Vietnam, i Dhaka, Bangladesh og i Kathmandu i Nepal. Og da vi boede i Bangladesh, i Dhaka, fik jeg en interesse for foto. Og det har meget at gøre med mit arbejde. Jeg brugte utrolig meget tid på udviklingsbistand. Det var en stor del af mit arbejde for Danida og på ambassaden. Men jeg havde også en stor interesse i at komme ud og møde mennesker, og komme ud af mine vante cirkler som diplomat. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud og møde folk der, hvor de var, og der, hvor de boede. Også for at få noget indsigt i landet, få en forståelse af samfundet, og mange af de problemer, som vi arbejdede med, også på ambassaden og i bistandsprogrammerne. Så på et tidspunkt i Bangladesh, købte jeg mit første sådan rigtig gode kamera, og jeg begyndte med det samme at fotografere i slumområder. Og man skal tænke på, Bangladesh er et af verdens tættest befolkede lande med næsten 170 millioner mennesker på et areal, som er 3,5 gange Danmarks størrelse. Uha. Så det svarer nogenlunde til, at der er mere end 50 millioner mennesker nord for Limfjorden. Så der er en utrolig tæthed, befolkningstæthed, og det giver en helt speciel intensitet. Mm. Og der er utrolig mange mennesker, der lever i slumområdet og på gaderne rundt omkring. Og bare alene i hovedstaden Dhaka er der mere end 4 millioner mennesker, som lever i slumområder. Så jeg begyndte at vandre op og ned langs jernbanerne og fotografere i slumområder. Jeg var ude på mange, mange værksteder og arbejdspladser og så, hvordan folk de arbejdede og boede der. Og på en eller anden måde, så blev det min passion, at jeg følte, jeg kom tæt på folk. Jeg kunne fortælle nogle historier gennem billederne. Og samtidig kunne jeg også sådan gå og forholde mig til mange af de problemstillinger, som jeg arbejdede med som diplomat og også udviklingsarbejder. Ja. Og jeg kom hjem med nogle billeder, som på en eller anden måde De gjorde indtryk på mig, og jeg kunne se, at der var et eller andet der omkring fotografiet. Og så har jeg så dyrket det sidenhen, og det er blevet noget en passion for mig. Fordi jeg kan udtrykke mig gennem billeder, og jeg føler også, at folks historier, og det folk egentlig gerne vil sige, det også reflekteres i billederne. Men jeg tænker på, er det ikke lidt farligt at gå rundt som hvid mand med et dyrt kamera i et slumkvarter? Jo, det kunne man måske godt få anledes til at tro, men jeg følte ikke nogen utryghed.
Har du en vagt med, eller? Nej, jeg gik alene. Jeg har altid fotograferet alene. Det har jeg det bedst med. Også fordi, at man skal ikke have for mange mennesker omkring sig. Men jeg følte mig egentlig tryg. Men Dhaka er en stor by. Det kan godt være risikabelt at gå i slumområder. Og det er ikke blevet mindre risikabelt i de senere år. Der har været nogle rigtig kedelige episoder i Bangladesh, og der er ekstremistiske organisationer, der opererer i Bangladesh også. Og her de senere år har der faktisk været nogle terrorangreb i byen også. Også i de områder, hvor jeg boede i Dhaka, og faktisk lige ved siden af, hvor vi boede. Så på den måde har forholdene nok ændret sig lidt i de senere år i Bangladesh. Men du kom aldrig ud for noget sådan, eller? Jo, nogle gange kunne jeg. Der var nogle enkelte gange, hvor jeg havde nogle episoder. Der var for eksempel en gang, hvor der var en. Jeg gik op og ned af jernbanerne, og der kommer man ind igennem forskellige slumområder. Og der var et område, hvor jeg kunne se forud, da jeg kom gående ned, at her var det lidt rough. Der var mange narkomaner, som lå med kanyler og alt muligt. Og jeg kom gående ned, og på et tidspunkt var der en af narkomanerne, som røg op og måske lidt for sjov, jeg ved det ikke, men i hvert fald havde en kanyle i hånden og løb efter mig, for at vi stik mig med den her kanyle. Og der fik jeg benene på nakken og røg afsted. Men senere, da vi så kom ned i det næste område, slumområdet, der var vi inde i et andet område, som blev kontrolleret af nogle andre mennesker. Og da faldt han til ro, og vi blev egentlig okay med hinanden der, fordi der var der nogle andre forhold. Der var nogle andre mennesker, der styrede det område. Så en gang imellem kan du komme ud for nogle hændelser, hvor det er lidt ubehageligt, men generelt, folk er utrolig venlige. Og mange mennesker, tror jeg, på en eller anden måde var taknemmelige for, at jeg også kom. Det er meget, meget sjældent, der kommer folk og ser, hvordan de egentlig har det, og hvordan de bor og lever. Så jeg har faktisk kun haft gode oplevelser med at fotografere mennesker rundt omkring i Bangladesh og også i Nepal. Ja, jeg kan sige, at du kommer jo tæt på folk, ikke? Det er jo meget portrætter, du ja, tager. Ja. Hvordan, men er det ikke svært at få lov til at lave sådan nogle portrætter? Ja, det ved jeg nu ikke, fordi det afhænger meget af, hvordan man kommunikerer med folk. Selvfølgelig fotograferer jeg ikke folk, hvis jeg kan mærke og ved, at det ønsker de ikke. Men man kan kommunikere på mange måder. For eksempel i Bangladesh, der talte jeg ikke Bangla. Men jeg kunne kommunikere med, du kan kommunikere med din krop, med øjnene, med dit kropssprog. Og du kan også fornemme på folk, om de gerne vil være med eller ej. Og nogle gange er du meget tæt på, andre gange fotograferer du lidt på afstand. Så det afhænger meget af situationen og omgivelserne. Og i Nepal, kunne jeg sproget. Jeg taler nepalesisk, så det hjalp mig meget, når jeg gik rundt og interagerede med folk og sådan nogle ting. Må du tit betale for at få lov til at tage billederne, eller hvordan? Nej, ikke ret tit. Altså, fordi det vil også give problemer, hvis du skal betale folk osv., så følger der en masse problemer med. Og især i måske et sted som Bangladesh, hvor du har tusinder af mennesker omkring dig. Ja, hvis du hører pengepungen frem. Hvis du pengepungen frem, jamen, så kommer der mange andre. Og jeg gik jo nogle gange de samme ture og lærte nogle områder at kende. Ja. Så hvis jeg først havde sat en praksis der, så ville det blive meget svært for mig at komme tilbage igen og lave mit fotoarbejde. Ja. Men der var nogle enkelte gange i Kathmandu i Nepal, hvor jeg fotograferede saduer, de her hellige mænd, der er rundt om ved hindutemplerne, som i dag er blevet meget kommercielle og godt kan være lidt vanskelige og tricky at arbejde med. Nogle gange måtte jeg betale lidt, men det kunne være en gang imellem, hvis jeg var ude, og jeg måske var sammen med en mor, som var alene med sine børn og havde det meget, meget svært, så følte jeg også, at jeg måtte give et eller andet, fordi når du går rundt og du arbejder som fotograf, så kommer du og tager et eller andet fra folk. Du får noget med hjem, men du giver ikke nødvendigvis noget tilbage til dem, du fotograferer. Ja. Så der er det dilemma, når du arbejder som fotograf. Ja. Og hvad blev du sådan inspireret af? Ja, det kom fra.
Det har jeg jo tænkt meget over. Hvorfor kastede jeg mig egentlig over det her med fotografering? Og jeg tror, noget af det har haft at gøre med, at jeg oplevede en meget stor uretfærdighed og en meget stor ulighed. Og jeg brugte jo meget min tid på møder i ministerier, foran computeren. Jeg mødte overklassen og eliten i de her lande, og især i Bangladesh. Og det, som de fortalte mig, og det, som jeg hørte på møder, og den dialog, vi havde, den følte jeg ikke rigtig afspejle virkeligheden. Og jeg hørte aldrig stemmerne fra de mennesker, det egentlig handler om. Og hver dag, når jeg kørte rundt i den der enorme megaby, kæmpe by, som er et stort urban kaos, hvor der er mennesker overalt på gaden og tigger, og der følte jeg, at der var simpelthen noget her, som ikke gav mening, og som ikke hang sammen. Så jeg fik en trang til at komme ud og møde de mennesker, og måske vise andre også, hvordan de lever og bor. Og der fandt jeg også ud af, gennem det her fotoarbejde, at de mennesker, der lever i slumområderne, de har ressourcer, og mange af dem kan rigtig meget. De får bare ikke mulighederne, som vi andre har fået. Og der er en energi og et entreprenørship, som man ikke finder ret mange steder. Og det var noget, der imponerede mig. Jeg fik meget, meget respekt for de mennesker, som jeg fotograferede. Fordi de kunne overleve under så vanskelige forhold. Ja. Og man kunne se, hvordan de levede som familier, ligesom vi gør, men med nogle helt andre midler og ressourcer. Og jeg kunne se, at de havde deres egen hverdag der, på godt og ondt. Men det gjorde meget, meget stort indtryk på mig. Ja. Og derfor fortsatte jeg med at fotografere. Og kunne ikke lade være at gå ud med min kamera. Og så har du brugt meget sort-hvid, ikke? Jo, sort-hvid, det er sådan en af måderne, jeg godt kan lide at arbejde på. Fordi jeg føler, når du fotograferer i farver, så kommer du ikke helt så tæt på mennesket, som du gør, når det er sort-hvid. Hjernen har en tendens til at fokusere på farver. Så når det er sort-hvid, jamen så koncentrerer hjernen sig ikke om det, men mere om motivet og det udtryk, der er i portrættet eller i billedet. Så jeg kan faktisk rigtig godt lide at arbejde med sort-hvid. Ja. Så har du flere bøger i støbeskeen? Ja, nu den her bog, den lavede jeg sidste år, da jeg boede i Kathmandu. Og jeg fik den trykt i et mindre oplag på 500 eksemplarer. Og alle de bøger, de er solgt. Men min ambition er at prøve at finde et andet forlag. Og prøve at lave en større bog. Og komme bredere ud med den. Det er faktisk et af mine projekter. Og hvad er så temaet for den bog? Ja, men altså, det er visuelle historier om mennesker, som lever med uretfærdighed og ulighed, men hvor du også ser et meget, meget stort, hvor du har et håb, og hvor der er respekt og værdighed omkring mennesker. Og det, jeg håber, jeg kan samle det materiale, jeg har, både fra Bangladesh og også fra Nepal. Ja, det bliver spændende. Men så kunne jeg også godt tænke mig at vide, hvad der har drevet dig til at blive udviklingsmedarbejder og diplomat? Ja, oprindeligt der kom det jo nok fra en lyst til at komme ud og rejse og komme ud og møde andre kulturer og få en indblik i, hvordan andre mennesker de lever og bor. Det har jeg altid haft lyst til. Jeg kommer fra Svendborg, fra en ganske almindelig familie. Vi voksede op i et parcelhuskvarter, og min far synes det var spild af penge og tid at tage ud at rejse. Så vi holdt altid ferie i Danmark, og det var jo fint nok. Men på et eller andet tidspunkt, der fik jeg lyst til at komme ud at rejse. Og som ingeniørstuderende, da jeg studerede ude på DTU, tog jeg orlov i et halvt år, rejste rundt med rygsækken i Sri Lanka, Nepal, Nordindien. Og jeg kom tilbage og rettede mit studie til det her med internationalt arbejde. Og så lavede jeg eksamensprojekt i Sri Lanka. Og så fik jeg så mit første rigtige job i Nepal. Og på en eller anden måde, så har det ligesom været min bane at arbejde med udviklingsbistand. Især i Asien, men også i Afrika. Og hvilke funktioner og opgaver har du typisk haft? Ja, altså da jeg var sendt ud på
på mit første job der for mellemfolk i samvirke, der kom jeg ud på nogle dansk finansierede projekter, som blev gennemført af Care Danmark. Og der byggede vi hængebroer, vi lavede vandforsyning, kunstvanding, landbrug, skovbrug og arbejde med landsbyer omkring organiseringen af de her projekter og inddragelsen af de lokale i landsbyerne. Mm. Og der arbejdede jeg i nogle af de mest afsidesliggende egne af Nepal med nepalesere. Mm. Og der brugte jeg rigtig meget tid i landsbyerne og sådan noget på at hjælpe dem med at få de her projekter op at stå. Mm. Og det var fire rigtig, rigtig spændende år i Nepal. Mm. Så der var jeg meget langt ude i landsbyerne og brugte min tid der. Ja. Men så senere hen, hvor jeg blev ansat i Udenrigsministeriet, der handlede det mere om at forberede programmer, bistandsprogrammer. Hvor du boede i Nepal, ikke? Ja, og sidde og forvalte og administrere udviklingsprojekter. Føre tilsyn med, hvordan pengene bliver brugt. Koordinere med andre donorer og andre lande, andre aktører inden for udviklingsbistand. Mm. Danmark er jo ikke det eneste land, der er involveret i udviklingsbistand. Der er jo rigtig mange lande og rigtig mange aktører. Altså, I supplerer hinanden i stedet for at komme til at lave det samme eller noget andet? Ja, og alle de projekter skal jo koordineres med de nationale myndigheder. Det skal hænge sammen med, hvad andre laver. Det kan være FN, andre bilaterale donorer, som vi kalder dem, altså andre lande. Mm. Og der kan være store NGO'er og mange andre organisationer. Ja, der er jo rigtig mange i Nepal, ikke? Der er rigtig mange, er der. I et land som Nepal, der er det næsten halvdelen af landets udviklingsbudget. Det kommer fra ekstern finansiering, fra udenlandske donorer. Ja. Ja, det er meget. Det ikke er bruttonationalproduktet. Nej, det er ikke bruttonationalproduktet. Det er det offentlige udviklingsbudget, der halvdelen kommer ud fra. Ja. Og det er også meget. Ja. Så jeg tænker, men er det ikke svært at få gennemført ting i et land som Nepal, som... Det kan det være. Det kan så udviklet på mange punkter. Jo, der kan være mange udfordringer med at lave udviklingsbistand. Men det er også derfor, vi er der. Det har jo tit måtte sige til mig selv, og det gjorde vi jo også blandt kolleger. Altså, vi er der, fordi der er nogle opgaver, der skal løses. Mm. Der er en årsag til, at vi er der som udviklingsfolk og donorer. Mm. Og kigger man på et land som Nepal som et eksempel, så har du en national kontekst, nogle rammer, som du arbejder indenfor, og det kan være politiske forhold, der spiller ind. Mm. Der kan være etniske konflikter, der kan være store udfordringer, når det handler om at bygge en offentlig forvaltning op, styrke kapaciteten af offentlige institutioner, træne og uddanne medarbejdere, sikre at pengene når derude, hvor de skal, nå ud til de rigtige mennesker, og pengene bliver brugt på den rigtige måde. Mm. Korruption er også en udfordring i mange udviklingslande, også i et land som Nepal. Må man så betale for det? Nej, hvordan, nej. Det gør man ikke. Altså, vi har jo typisk som donorer, der har vi en nul-tolerance over for korruption. Mm. Det er ligesom i forvaltningen i Danmark. Men jeg du har arbejder hørt... med offentlige midler, og der er der ikke nogen tolerance omkring korruption. Jeg har hørt for eksempel en, jeg kendte, der arbejdede i Kenya, i flygtningelejre, at det var sådan, det var nærmest accepteret, at det jo nærmest kun var halvdelen af tingene, der kom frem. Er det også sådan lidt, altså godt være, man ikke tager mod penge, men man må leve med, at de der ting, man havde bestilt, ikke lige kom? Eller? Der er jo mange problemer i det daglige arbejde. Det er der jo ingen tvivl om. Men der er nogle ret høje standarder blandt donorerne for, hvordan pengene skal forvaltes. Ja. Men selvfølgelig kan der være situationer, hvor der er ting, der ikke kører, som du havde regnet med. Ja. Og der kan også være misbrug. Og finder man ud af, at der er misbrug med midlerne, jamen, så bliver det indrapporteret. Ja. Og så er det vores ansvar at følge op på det og sikre, at de penge, de bliver tilbagebetalt, at der er folk, der bliver stillet til ansvar for det, der er foregået. Men igen, jo, der er mange udfordringer. Men det er også det, der gør det arbejde spændende. Ja. Og det er også derfor, vi er der. Så man skal være meget tålmodig, ikke? Jo, du skal have stor tålmodighed. Ja. Og du skal arbejde på den lange bane. Fordi der kan være mange problemstillinger, som du godt kan løse på kort horisont. Men mange af dem har en meget, meget længere rækkevidde, om du vil. Det er jo noget, du arbejder på langsigtet også. Ja. Så det er ikke altid, du lige kan se resultaterne her og nu. Fordi det er noget, der kræver
en stor indsats. Ja. Også når det handler om institutioner og mennesker. Det er jo ikke bare noget, man lige ændrer overnight. Mm. Jeg kan huske, at jeg mødte en kvinde fra Schweiz i Nepal, som også arbejdede på nogle projekter for staten. Og hendes oplevelse var, at selvom Schweiz har støttet Nepal i 50 år, så var der faktisk ikke rigtig sket de store fremskridt. Hvad er din oplevelse af det? Jo, altså man kan sige, at nu tager vi Nepal igen som et eksempel. Jeg synes godt, man kan stille spørgsmålstegn ved bistandseffektiviteten. Mm. Altså, der er investeret rigtig mange penge i offentlige institutioner og infrastruktur. Og det er ikke alle midlerne, der har været anvendt optimalt. Mm. Det er klart. Mm. Og det er jo også en afspejling af, at forholdene er vanskelige. Mm. Og man skal heller ikke glemme, at Nepal var jo et land, som oplevede en 10-årig borgerkrig fra 96 til 2006. Ja. Og det har jo også haft meget, meget stor indflydelse på, hvad kunne man lave i det land? Mm. Hvem kunne man arbejde med? Hvor langt kunne man nå ud i landet? Mm. Og så videre. Ja, for der er noget med, at der er børn, der ikke har fået, der slet ikke har haft nogen skolegang i de der 10 år nærmest, at man har spildt sådan helt i visse områder. Ja, der er nogle områder, som måske var hårdt ramt af borgerkrigen. Men lige nøjagtig uddannelse, det er faktisk et af de områder, hvor man har haft succes i Nepal. Også et område, hvor Danmark har virkelig støttet solidt i rigtig mange år. Mm. Og i dag er det sådan, at der er faktisk lige så mange piger, der går i skole, som der er drenge. Mm. Og det var der ikke for 10 år tilbage. Ja. Så flere og flere børn kommer i skole. Mm. Men der er stadigvæk et meget stort behov for at forbedre kvaliteten af uddannelsen og få uddannet lærerne og sørge for, at der er nogle ordentlige skoler og faciliteter. Ja. Men det er et område, hvor der er sket meget, faktisk. Mm. Det er det. Lige nøjagtig uddannelse. Ja, jamen, det lyder godt. Mm-hmm. Og hvad vil du sige, de største udfordringer, Nepal står overfor? De største udfordringer i dag, det er nok den politiske omstilling, vil jeg sige. Altså, der skal nogle helt nye kræfter til i de politiske partier. Og de unge mennesker skal meget mere på banen og have meget mere indflydelse. Mm. Fordi at landet i dag bliver stadigvæk styret af, kan vi godt sige, ældre mænd. Mm. Og folk, der er politikere, der i mange, mange år har været i politik. Mm. Men det er en meget, meget ung befolkning. Mm. Og unge i dag har et helt andet syn på rigtig mange ting. Og der er mange dygtige nepalesere også, som burde have en meget større rolle i politik. Ja. Så der er hele det der med den politiske udvikling, men der er også fornyelse af offentlige institutioner, modernisering, omstilling af hele den offentlige sektor. Mm. Og så er der det, at for et par år siden fik Nepal en ny forfatning, som blandt andet siger, at Nepal er i dag en føderal stat.
og de har et vis antal nye provinser, men hele den administration omkring den nye føderale struktur er ikke bygget op endnu. Så der er et kæmpe, kæmpe arbejde for politikerne, for administrationen i at få den overgang til at foregå. Og så er der jo det her med at sikre investeringer til Nepal og få skabt arbejdspladser. Ja. En meget, meget stor del af befolkningen arbejder i Mellemøsten og arbejder uden for Nepal. Og det er simpelthen fordi, der ikke er arbejdspladser. Og folk bliver nødt til at forlade landet for at kunne få en indtægt og forsørge deres familie og sådan noget. Så det er meget sådan nogle ting, at man kæmper med i Nepal i dag. Ja. Og så er det jo også det, at opgøret efter borgerkrigen har aldrig rigtig helt fundet sted. På den måde, at der er mange mennesker, som aldrig rigtig, eller som ikke har fået at vide, hvad skete der. Hvad skete der med de mennesker, der forsvandt? Sandheden er ikke kommet frem omkring borgerkrigen. Og folk er faktisk heller ikke blevet stillet til ansvar for de forbrydelser, der fandt sted. Så det er også noget, der faktisk er meget, meget højt på dagsordenen stadigvæk i Nepal. Det er at få gjort op med borgerkrigen. Ja. Hvornår er det, borgerkrigen sluttede og demokratiet blev indført? Ja, altså selve demokratiet, det blev faktisk indført i starten af 90'erne. Det var i de år, hvor jeg arbejdede for MS som udviklingsarbejder. Men selve konflikten og borgerkrigen, den sluttede i 2006. Så det er 10 år siden nu. Ja. Ja, så det vil sige, demokratiets spæde start, så var det så lige 10 års borgerkrig. Ja, lige nøjagtigt. Og Nepal oplever i dag, kan man godt sige, en politisk ustabilitet, som spiller meget ind på både den sociale og den økonomiske udvikling. Ja. Så det er sådan nogle ting, man arbejder med, også når man er ude. Ja. Og det er den kontekst, man arbejder med. Og det er også det, at man skal indtænke, når man laver udviklingsbistand. Det er, at man har sådan nogle rammer, som dem, jeg har beskrevet her. Okay. Og ja. Og jamen, hvor du bedst kunne lide at være udstationeret? Det er et godt spørgsmål. Nu har jeg jo været i de her tre lande i Asien. Vietnam, Bangladesh og Nepal. Men jeg har også arbejdet kort tids i mange andre lande. Men det er klart, de er jo alle sammen forskellige, og min udstationering har været forskellige. Men der er altid noget omkring det første land, hvor du er udstationeret. Det er nok der, hvor du får en speciel oplevelse, og du får du kommer tættest måske på det land. Men det er jo også det, hvor jeg lærte sproget, så det er også det. Og var længst også. Og var længst. Ja. Det er ligesom, det giver mig en særlig tilknytning til Nepal. Ja. Så jeg må nok indrømme lidt, at Nepal er lidt mit andet hjemland på en måde. Ja. Og jeg tænkte på, hvad med expats? Man hører jo tit, at expats, de lever lidt sådan deres eget, lidt afsondrede liv. Ja. Og så egentlig ikke er så meget sammen med lokalbefolkningen. Oplevede du også det, og var det også sådan, du levede, eller hvordan? Ja, altså, jeg var jo ikke anderledes end alle de andre, vil jeg sige. Men for eksempel i et sted som Dhaka, hvor du har så mange mennesker, og der er så lidt natur, og der er så lidt plads, jamen der er der ikke ret mange steder, du kan tage hen, og du kan ikke køre nogen steder, fordi trafikken er vanskeliggør simpelthen, at du bevæger dig fra punkt A til punkt B. Og bare det at komme ud af byen, det er jo altså en meget, meget stor ting, ikke? Ja. Så der er det meget begrænset, hvad du egentlig kan gøre, og din mobilitet er yderst begrænset. Så i den by, der har du mange internationale klubber, hvor expats og udlændinge, de bruger deres tid. Og det er da fint nok, altså. Man møder jo mennesker, og det er det sociale sammenhold, det opstår. Men det var ikke rigtig det, at jeg brugte så meget af min tid. Jeg kunne bedre lide at gå rundt med min kamera. Og være derude, det var det, jeg følte, at jeg fik lidt mere ud af, eller jeg fik mere ud af min tid dernede, når jeg ikke arbejdede. Ja. Men det er rigtigt nok, at mange steder er der jo en tendens til, at expats, altså de hænger ud sammen. Det er jo, sådan er det jo i alle lande.
Men det er måske også det, man er mest ens med, og har mest til fælles med. Ja, du har jo en tendens til at være sammen med mennesker, der er lidt ligesom dig selv. Mm. Især når du er uden for din egen kultur, mm. og du lever i et andet land. Mm. Det er en meget naturlig ting. Og ikke taler sproget måske. Og ikke taler sproget, og man er måske lidt fremmedgjort. Ja. Og så har man jo en tendens til at bevæge sig i nogle meget små cirkler også. Ja. Blandt andre udviklingsarbejdere, andre diplomater, forretningsfolk og andre. Ja, man føler sig måske også mere anderledes, hvis man er sammen med nogle lokale. Som ja, det kan man godt gøre. Men ja. Der er jo også mange lande, hvor altså lokale de gerne vil være sammen med udlændinge. Det er ja. Jo også spændende. Mm. Så du kan sagtens få en god omgangskreds mange steder. Ja. Men igen... er der jo en tendens til det tit eliten, eller de bedre ja. Stillede mennesker, du har med at gøre. Ja, som du bliver venner med. Ja, og det var jo det, der ligesom gjorde, at jeg også fandt det interessant med det her fotografering. Mm. Det var, at det gav mig en god undskyldning, og det gav mig legitimiteten ja. Til at komme ud og møde nogle andre mennesker. Ja. Og se, ja, jeg havde kameraet med. De vidste, hvorfor jeg var der. Mm. Det var helt okay. Mm. Og så var det der, jeg tit brugte min tid. Ja. Ja, så du brugte kameraet til at komme tættere på folk? Det gjorde jeg. Ja. Det gjorde jeg. Og hvad, nu siger du, at du er meget begejstret for Nepal, eller er begejstret ja. For Nepal. Hvad er det, du så godt kan lide ved Nepal? Ja, altså det, der gør det land spændende, det er jo, at det er et relativt lille land, mm. som går på langs af verdens største bjergkæde, Himalaya. Mm. Og det ligger mellem Indien og Kina. Og det er et land, der har 5 klimatiske zoner, helt fra subtropisk op til arktisk. Mm. Og det er så bjergrigt, at hele geografien har formet landets befolkning. Så den sociale sammensætning, og det, hvor folk bor, og den måde, de lever på, det er bestemt af naturen mm. og de fysiske omgivelser. Og det er et land med over 100 etniske grupper, og mange af dem taler deres eget sprog. Mm. Så du har det der kludetæppe af etniske grupper og kultur mm. og religioner mødes der. Mm. Altså buddhismen, der kom fra Tibet, hinduismen fra syd, fra Indien. Mm. Du har muslimer ude vestpå i det sydlige Nepal. Mm. Der er kristne også, mm. men især hinduismen og buddhismen, er ligesom smeltet sammen i Nepal. Mm. Og det gør det til et meget, meget spændende land. Mm. Og det er også et land med en meget spændende historie. Mm. Og en fantastisk kulturrigdom også. Mm. Altså et kulturrigdom forstået på, at der er mange etniske grupper? Der er mange etniske grupper. Der er meget religion. Mm. Der er ikke mange lande i verden, som har så mange religiøse festivaler mm. som Nepal. Nej. Besøger man Nepal, kan man altid finde en festival et eller andet sted. Mm. Og der er ikke nogen lande, vil jeg tro, der har så mange forskellige nytår. Mm-hmm. Der er det nepalesiske nytår, der er tamangernes nytår, der er tibetanernes nytår, nevarernes nytår, mm. taruernes nytår, osv. Så der sker en masse. Mm. Folk bruger faktisk temmelig, de bruger meget tid på at gå i templer også, og der er meget kultur mm. i Nepal. Ja, der er også meget oprindelighed, ikke? Jo, det er der. Men det er også under forandring, selvfølgelig. Ja. Fordi med de nye generationer sker der rigtig meget. Mm. Og der er sådan en voksende, vil jeg sige, generationskløft mellem ældre og yngre nepalesere. Mm. Så er der jo alle dem, der forlader landet, og som arbejder i Mellemøsten osv. Ja. Mm. Ja, men hvad tænker du? Er der noget, du tænker, at du eller vores samfund sådan kunne lære af de lande, du har været i? Ja, altså en ting, som jeg måske kunne komme i tanke om, det er, at der er et større familie, en større familiesamhørighed i de lande. Mm. Altså familierne holder mere sammen mm. og er mere noget for hinanden. Det lyder lidt. Sådan, det lyder måske sådan lidt voldsomt, når jeg siger det, men folk, de bor tættere sammen, de er mere sammen, end vi måske er herhjemme. Og bor sammen med deres farmor og mormor? Ja, det gør de nemlig, med mm. ældre generationer. Mm. Og der vil jeg sige, i et samfund som vores, som det danske, jamen der har vi bygget samfundet op
hvor vi baserer meget af vores liv på offentlige institutioner. Mm. Og når du bliver ældre, jamen, kan du ikke klare dig selv? Chancen for, at du flytter ind hos din søn eller datter, den er jo meget, meget lille i dag. Det gjorde man førhen med aftægtsboliger og sådan noget. Mm. Men i dag, der er der jo, der kommer du på plejehjem. Du overlader det til myndighederne og det offentlige. Og passe dine forældre, eller hvem det nu måtte være. Ja. Og der tror jeg, der kunne man godt lære noget fra sådan nogle samfund som dem her. Ja. Men så kan vi meget andet her, som de ikke kan. Ja. Når det handler om offentlig forvaltning og rettigheder og social velfærd og sådan nogle ting. Mm. Ja, som du helst ikke vil være foruden. Som jeg helst ikke vil være foruden. Ja. Det er det. Jeg tænkte på, hvad kunne du godt tænke dig at blive udstationeret igen? Og hvor skulle det være? Ja, nu kom vi hjem her i april måned, og jeg tror egentlig godt, vi vil være hjemme nogle år. Mm. Men selvfølgelig, når man har rejst og når man har arbejdet i udlandet, så vil det altid være noget, der trækker et eller andet sted. Så det kan da godt være om nogle år, så tager vi ud igen, hvis der er de rigtige muligheder. Mm. Jeg kan godt lide at komme ud og arbejde i udlandet. Jeg kan godt lide at se nye lande også. Mm. Besøge steder, hvor jeg aldrig har været før. Det synes jeg er utrolig spændende. Mm. Ja, jamen så vil jeg sige tak for nu. Det var rigtig spændende. Selv tak. Og så held og lykke med din næste bog. Ja, tak skal du have. Ja. Tak. Jamen farvel, og tak for i aften.